Skriv nu bare under på den købsaftale. Det er ugens fredagsfif. Skriv nu bare under. Og som køber, der tænker man, nej tak, vi skal lige have nogen på vores side også. Det er sådan, at når man køber et hus, så er huset altså ikke dit, hvis du køber, før end der er underskrevet på købsaftalen af alle parter. Så skal man altså ikke gå og fedt med at få underskrevet på den købsaftale. Det kan være, at man afventer at høre fra sin bank, eller rigtig gerne lige vil læse alle dokumenterne igennem selv. Det er der altså ingen grund til. Find en rådgiver, en der kan hjælpe jer med at læse dokumenterne igennem. Hvis I har en bank, I ikke har fået svar for, så få sat et bankforbehold i købsaftalen. De to ting, altså et bankforbehold og et rådgiverforbehold, de gør, at hver enten jeres bank eller rådgiver har 6 hverdage til at godkende handlen, efter I har underskrevet, og kan altså hive jer ud af handlen, uden I skal betale noget for det. Sørg for at få underskrevet, så I ved, at huset er jeres. Skulle der dukke et eller andet op efterfølgende, så har I de her forbehold, der kan redde jer. Så skriv nu bare under. Det er fredagsfiffet i dag. Hej!